Jeg har ikke noget til jyden, der havde taget min overgang. Okay, det er godt at recorde på Teamspeak. Ja, jeg elsker recorde. Det er sådan ligesom Anna, Lotte og Kirsten. Jeg er ikke også med. Jeg er ikke også med. Vi skal have noget mere materiale til YouTube. Ja. Ja, Natty, meld dig ind i kampen. Hvem siger YouTube, gider jeg høre på? Jeg kan love dig for, at der er mange klaner, der vil tænke, de der shakker der, hvad er de nu på igen? Det er da syg i hovedet. Jeg kan ikke forstå, hvorfor man kan høre på os uden at svare. Nej. Jeg har en drømmedyr. Han gør mig blødere ør. Ja, det må være mig med den her stemme, jo. Han sender mig i kys. Det var meget smukt. Fordi jeg ikke Det er så smukt, nogle synger. Jeg kan næsten ikke styre stemmen nu. Han er den søde, den er charmerende. Han er så sej. Er det Anne? Hvem må han drømme om? Er det mon mig? Hej, Anne. Dine øjne blå, du er så rød. Din charme og dit smil. Hej, jeg er Lotte. Jeg er forelsket i min hemmelighed. Øjne blå, jeg tænker på og drømmer om dit smil. Jeg tror, vi har fået den fælles stemme, så jeg bliver øjne. Hvad? Jeg tager til Cuba og vrikker med uheld. Uha. Nej, jeg tror, vi skal spille en kamp nu. Jeg er så vild med ham, selvom han laver Hvad synes du det, Freja? Er det en kamp, vi skal ud i, eller hvad? De voksne krummer til, men jeg kan ikke lade være. Jeg er så vild med alle de skøre ting, han gør. Er det hende der Rihanna, der har lavet den sang der? Nej, det er Katy Perry. Det er Katy Perry. Jeg kyssede en pige, og jeg kunne lide det. Remake. Hold op med at recorde din tart. Hvem er en tart? Hvem recorder? Jeg forstår det ikke. Hvad skal jeg gøre? Jeg skal lige ned og høre, hvad afgør mikro laver. Skal I med? Bare folkens, kom nu. De spiller ikke kamp mere, jeg er sikker. Jeg prøver lige at tage en dukker. 2 sekunder. Jeg skal bare ned og lytte. Jeg råber ikke. Jeg lytter her. Hold op. Stop den der record der. Hvad for en record? Jeg ved ikke, hvad det er. Ligner jeg sådan en computerfræks, eller hvad? Du er rødhåd. Ja! Ikke drille! Der har knækket min stemme næsten. Tilbage til studiet.